Billedet her hedder Woman Before the Rising Sun, men har også delnavnet Woman Before the Setting Sun, og det er malet af Caspar David Friedrich i 1818 til 1820, og det er malet i hans private kollektion. Og Caspar David Friedrich, han var født i Tyskland i Greifswald, og der er han så gået på Greifswald Universitetet og senere på Det Kongelige Danske Kunstakademi. I forgrunden kan man se en bakketop. På bakketoppen er der en lille vej, på hvilken der står en kvinde og ser ud over horisonten hen mod nogle bjerge. Kvinden har en blå kropdækkende kjole på. Hun har øreringe på, og hun har fået sat sit hår op med en hårdekoration. Hun står med armene ud fra kroppen. På bakketoppen ses også 3 sten, der står på græsset omkring en smalle vej. I mellemgrunden på venstre side ses 2 store træer, umiddelbart rønner, der vokser ind mellem nogle store buske. Bag ved buskene kan man se en stor grøn eng, som bliver indhegnet på den anden side af buske og træer. På den venstre side ses 2 bakker, bagved hvilket der er en bakke mere. I baggrunden ses bjerge og bakker. Himlen er meget stor på dette billede og tager en meget stor del af seerens opmærksomhed. Himlen er skyet og er blevet oplyst af solen, der er på vej op. Man kan se de lyse og lysstråler, der skinner bagved kvinden i forgrunden. Vi kigger på maleriet fra perspektivet af en lille mand, altså lavt, men stadig normalt perspektiv. Farverne er meget varme og afslappet, ligesom at man skal fokusere på det, der sker på billedet, mere end på detaljerne og på farverne af billedet. Dette billede afspejler en solopgang meget godt, nemlig på grund af brugen af farverne. På det gyldne snit ligger der ikke noget særligt, dog adskiller det billedet meget godt mellem jorden og himlen. Billedet viser en ung uskyldig kvinde, eller en gift ældre kvinde. Det er fordi, at billedet har flere navne. Woman Before the Rising Sun og Woman Before the Setting Sun. Hvis det er Woman Before the Rising Sun, så er det en ung kvinde, som ser ud på sin liv, der er ved at begynde at gå i gang. Woman Before the Setting Sun, så vil det give mening, at det var en ældre kvinde, som kiggede på, så at sit liv var ved at være omme, og ja, det var på vej ned. Altså. Billedet foregår i Tyskland i 1800-tallet, eller det foregår på landet i 1800-tallet, og artisten er tysker, så jeg går ud fra det er Tyskland. Og det vigtigste på billedet, det er damen og himlen, solen. Jeg synes, billedet er faktisk udmærket, da det ser ud til, at det har en pointe, og ja, det kan jeg godt lide et billede, at det har en pointe. Det vil nok fortælle, at vi skal beskytte, hvad vi har, være glade for det, vi har. Og ja.